på frisværelse. Men nu er vi her, og vi vil lave noget. Det skal vi lige finde ud af. Vi er over mod solen. Vi forrapigerne på tur. Følg med. Ej, du skal sige Nå ja, undskyld. Skov. Jeg føler, der er lidt meget vind. Ja. Så hvad er der sket? Ej, vi kunne også lave sådan en Q&A på et tidspunkt. Ja, Q&A med ingen spørgsmål. Er det noget, I tænker, vores 16 følger? Ja. Jeg får så sådan lidt ondt i skulderen. Jeg får sådan en motherfucker. Nu vi sidder i Frederiksberg have. Ja, og vi sidder og hygger. Ja. Det er virkelig dejligt. Tror du, den bider? Nej. No. Hej du. Okay. Vi er landet på Grød. Min yndlingscafé. Bestilt en americano. Nu har bestilt en cappuccino. Det er virkelig skønt, og det er dejligt vejr. Det dufter meget godt. Skal vi have en tår? Ja. Vil du ikke smage? Jo. Og redigerer den her video, finder jeg ud af, at vi kan filme en outro. Vi håber, at I har nydt videoen, og Clara siger også, vi ses. Vi ses. Det er godt. Kan du det? Nej, vel? Jo.